Og nu kommer vores kommentator. Mathias Christensen. Ja, og der har vi så bonet, og i dag er det havregryn mod my team, og det ser ud som om de andre lige har scoret, og det var fra nogle, han ligner sgu da, han har fået et hemorrider eller sådan noget, nej, men det gør ikke noget. Og så har vi Akupumaka Ralla Magralla. Eller til Bruno. Og det ser ud som om, at det står 2-0 til my team. Og Khalis til Ralla Magralla, han ved sgu ikke hvad. Han skulle bolden fra midten, fordi han er totalt bøsset. Og så har vi Touré. Spiller den. Og så har vi Lepihina. Og målmanden, som er bøsset, han fik bolden. Og vi har nogle fans her i baggrunden, hvor vi skal lige interviewe dig. Kom her, din fucking fede bitch! Kom herhen! Jeg er kraftedeme, der med smørner, mand. Kraftedeme, laver det bare. Jeg laver det. Kom her, Dan. Dan, okay, hvad synes du om havgrød? Det er dårligt. Hvad synes du om my team? Det er så gode. De er bagud. Nej, de fører sgu da 3-0. Nej! Prøv lige at høre, jeg er talblind, så det gør ikke noget. De fører 3-0. Jeg er talblind, og selvfølgelig er jeg sgu da ikke tal. Au! Han slår mig ned! Ah! Okay, så nu er det Dan Siak. Han skyder til Harald, og Kambon, han er totalt gay. Altså, når han får kort for ham for gay, det kan han ikke gøre for. Og Jonas der står og knipper selv, og det gør sgu ikke noget. Men ja, okay. Og Ralla Magralla, han scorede lige. Bum. Jonas skal lige lade være i 2 timer. Og Jonas han tabt. Taber. Jonas er altså desværre bagud. Ja, det er de her 2 kommentarer, jamen det er... Det er Bruno! Og så er det Ralla Magralla. Han kan måske godt lide risengrød. Okay. Så har vi Akupuma. Og så er der Irland. Godt lide Irland. Og så er Funati i Ralla Magralla. Han tager bolden. Og den er... Og så kommer der den gule gay, og så kommer der en gay mere. Og kæft man, de laver sgu da sikkert et eller andet ulækkert i lejren. Havregryn er lige ved skål nok. Havregryn er bagud med 5-1. Det er så dårligt af havregryn. Jeg ved ikke, hvad det skal for dem. Men ham Funati, som han tisser sikkert meget. Og så skyder han. De røg ud. Jonas, hvem skal have strøm? Fodbold, gol. Og vi vandt. Fodbold. For vi skal til final. Og der skal vi spille mod. Nej, jeg fortæller det. Det er Gudi Krus. Det er Gudi Krus. Vi spiller mod Gudi Krus, og Harald han starter ud på bolden, og Gudi Krus spiller Gallo nu. Han har aldrig fået den. Og så er der ham der Bøtterson, og så er der sådan Ralla Magralla der, og så er der Sari, eller så, han er bøsse, okay. Og så er der Irland, han er selv for Irland. Og så er der Valsjak, og Irland har bolden. Og så er det Jesse Silva, og så er det Bøtterson. Han er sikkert en bøg. Ja.
vi skal lige have Finland til en Gudi Krus-fan. Gudi Krus-fan, hvad synes du, hvordan de spiller? Det er helvede! Det ved du spiller du sgu da også. Det er godt! Det er godt. Og så kommer vi hen til My Team fan. Hvordan har du med, at vi er bagud? Vi er ikke bagud, vi fører. Fuck, jeg skulle da tandblind igen. Jeg skulle da ikke noget, mand. Nej, jeg er ikke tandblind. Eller tandblind. Og vi fører, ja! Er du dum i hovedet? Nej, det vil jeg så ikke sige. God joke, mand. Ej, de der My Team der, de er gode til jokes. Han er dum i hovedet, om jeg lige interviewede, det sagde han selv. Og der er halvleg. Og det er derfor, det Harald! Så er der Sille, der er rulle og raller mig fik. Så er der Giluna, eller det er sikkert Luna. Og det ham kalder vi bare for os. Der er nogle... vi scorer på gay! Nej, way! Nej, det var sgu da ikke gay, vi scorede på. Nej, way. Og så er der Bukos. Og Gudi Kom så, Harald, kom så. Og der har vi Pia, og han er sikkert en papegøje. Og så er der en Budvarsson, og han er sgu da norsk eller sådan noget. Han scorer på gay! Nej, way! Kom, godt, mand! Eller en bøsse. Stille til en Gudi Krus-fan. Hvordan er det, at du er bøsse? Jeg er ikke bøsse, og vi er bagud, og hold kæft, det er lort. Tak for. Ja, du er lort, det ved vi godt. Hvordan har du med disse bagud? Ja, tak godt! De scorer! Okay, jeg er Mike Team-fan. Kæft! Din fødder! Jylland. Der er Bukos, og vi sætter væk fra den der fucking fan. Der er en fucking bitch! Og kampen er slut, som I kan se, hvis I... Og der skal vi lige se. Og vi får sikkert et Harlem Jetpack. Ole. Ja, jeg åbner dem. Han fik jo tøj. Han har fået tøj. Fitness. Ole. Ja, okay. Ja, mand. Vi fik onkel. Nej. Vi fik en engel, for han hedder Angel eller sådan noget. Det ved jeg sgu ikke. Jeg er ikke sikker. Og så har vi passing. Sikkert lige, fordi jeg passer på noget. Det ved vi ikke. Og ja, det... Og han fik manus. Og jeg også ved godt, du kun kan optage i 10 minutter, ikke? Og så er det lige hurtigt den sidste pack. Og inden vi slutter den her video af, kommentatoren er ikke lige så dum i virkeligheden. Kommentatoren er ikke lige så dum i virkeligheden, så. Men vi slutter af på denne gang. Hej! Med dig. Okay. Hej.